Hej, jeg sidder her med min didgeridoo, og min vindklokke og min wave drum, og har lyst til at dele, hvor glad det gør mig indeni, når jeg er ude og undervise i de her workshops. Jeg kommer ud på festivaler, eller ud til arrangementer af den ene eller den anden tredje slags, eller personlige sessioner med lydhealing, med bevidsthed og fokusering og afstressning, og i det hele taget en afklaring af ens selv. Det gør mig bare så glad. Og den stemning, der kommer, når vi er mange sammen om det. Når jeg kommer ud på en festival, og der er rigtig mange mennesker. Den stemning, der kommer, det er så lettende. Det er så kærligt og hjerteligt. Og det er så sjovt. Og den kombination, jeg kommer med, som både har en bevægelse, og hvor man selv er med sig selv, og man også interagerer med de andre. Plus at der er den her rituelle oplevelse omkring det her, jeg kommer med. Med røgelsen og med afslutningen af lydhealing og med grounding af ens nye bevidsthed. Nye bevidsthed, ens mere bevidste en, men man bliver simpelthen mere bevidst efter sådan en workshop. Jeg elsker det bare, og jeg har lyst til at dele det med så mange som muligt. Og jeg føler, det er rigtig, rigtig vigtigt, at det kommer ud i Danmark. Danmark er tilpas lille, til vi faktisk godt kan sprede en rigtig høj bevidsthed her i landet. Og høj bevidsthed for mig, det er altså at være i kontakt med hjertet. Og vide, hvad der egentlig er det bedste at gøre. Så man kan sige det mest fornuftige, det mest instinktive, når man ikke er styret af sin bla bla. Men man simpelthen er nede i sig selv og mærker. Og den sådan jordbundenhed, der kommer igennem de her instrumenter, det er guld værd. Jeg håber rigtig meget, vi ses.